Husk Andersen, nu lad os høre den gode bog der. Du kan jo alt. Både vi lave fine skulpturer, skrive bøger og alle billeder. Du er kongen af alt af hele verden. Nå, nå. Så kommer vi i gang. Denne bog. Bemærk lige sådan favnen her. Ah, det er sgu svært at forklare. Men godt. Der er sket lidt siden, at den første bog blev lavet. Så står der her. Er du klar? Flasken er smadret, bordet er brændt, og tiden er gået. Gået derhen, hvor disse ord nu står parkeret i en eller anden form for bog. Og hvad nu? Hvorfor tilsviner andres liv med deres, med ens egne regler, moraler, etikker, syn med videre? Eller i alle tilfælde prøver at stjæle lidt tid og prøve at kræve sig opmærksomhed for at gøre noget. Og bemærk nu, kære læser. Det er så mig. Jeg mener virkelig, at jeg kan noget og ændre noget, og virkelig gøre dig og alle andre mere lykkelige og belæst, og er du i stand til at leve livet, og i stand til at leve livet kun i solen, aldrig efter at have læst denne bibel eller hørt den, vil du blive ramt af livets smerte, og det er faktisk rigtigt. Vil du blive ramt af livets smerte, og måske, ja, måske. Lige nu får du måske den der fuldstændig foragt for, at de vise mænd og koners ord pakket fint ind for at kunne bruges til en venindegave med tillæggende ord. Det er lige noget for dig. Bogens indhold er mine tanker og anskuelser på kryds og tværs, uden nogen form for struktur. For jeg mener seriøst, at al den bevidsthed om, hvor man er om 3 år, og hvad man laver, er en alt for struktureret holdning og levemåde. Tænk på tiden. Tiden, den går ikke, den flyver afsted, og den giver os alle nogle oplevelser, savn, glæde og videre. Men denne tid er bare så nødvendig at forholde sig til, og virkelig spørge sig selv, er dette liv, er jeg glad for det? Og i det næste øjeblik sidder du på plejehjem og tænker tilbage på alle disse bjerge, du skulle have bestedet. Alle de børnetimer, du skulle have været der, men prostituerer dig selv til økonomi og arbejde, for at kunne give disse kære børn deres og omverdenens deres krævende dieseldienst. Jeg tror på at leve i kraft af død, og virkelig forandre ved forestillingsevnen af, at du sidder nu på hjemmet. Gør noget, drøm, realiser, risiker, ændre, skrig, provokere, det er nu, lige nu. Og lad ikke altid fornuften sejre. Nej, det er fint. Hvad er fornuft? Hvor trist en hensyn til det ene og hensyn til det andet måtte det være. Vi er alle en flok sædceller, der befrugtede nogen af i kærligheden eller liderlighedens klimaks. Eller måske skabt i vold og magt med evig skyldfølelse i dåbsgave. Og lad os nu endelig starte her i begyndelsen af det nyskabte. Det rene, det uspolerede lille barn, som seriøst kan vokse sig stort og slå hele verden ihjel. Eller blive så elsket og tilbagegivende, at det er helt uforståeligt. Men det er jo sandheden, at et enkelt menneske bliver så modbydeligt på det helt store plan og se det fantastiske i at bringe så meget sorg som muligt over flest muligt. Men hvordan kan disse små dejlige babyer få så store nogle modbydelige tænder, at verden mærker disse bid? Hvad er det, der sker? Og hvilken vand kan vaske disse handlingers modbydelige hænder rene? Hvordan kan denne baby klippe sin mor og far i små stykker og stege dem i sig selv? Hvor kommer alt den ondskab fra? Er det mors forurenede modermælk? Eller er det konsekvensen af fravær, født til tiden og afleveret 3 måneder senere? Ser mor og far som konkurrenter i fravælgelsen, grundet job og karriere, er vi derude, hvor status er vigtigere end duften af sit eget barn, og kende denne dejlige duft, og at forgive sig hen til den enkelte barn som en skattekiste. Børn er kloge, rigtig kloge og dygtige til at stille de rigtige spørgsmål. Tænk på disse små blå øjne, der får øje på blomsten og bien, og disse små ting, der bare er så langt væk fra den kommercielle voksnes linse. Men hvad skal vi gøre, og hvad kan vi gøre, for det går stærkt, og næste dag er de jo voksne. Nærvær, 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 for deres og vores skyld. Lad dem spise af hånden, til de ikke ønsker mere. Sæt en dyd i at være et stærkt familiebånd. Alt andet er letkøbt i denne verden. Og lad ikke tabuer eller fordømmelse eller indsnæverhed ødelægge dialogen. Og lad ikke læsernes dom, kammeraternes svigt eller udseendes mangel blive barnets tabu. Vi kan gøre det bedste, vi kan, eller spørge os til råd.
Jeg tænker så tit på denne masseproduktion af de rigtige børn, evaluerede karakterer og adfærdsmønstre til den store guldmedalje. Denne flok soldater, der kun skal synge den samme sang, og så i kor, hvor er øjet for forskellen, og hvad kan vi gøre for at gøre denne fantastiske, brydende barn, hvis evne til sang eller leg eller viden kun bliver presset ned i mængdens kur? Hvorfor ikke se markens blomster som blomster, ikke ukrudt? Nej, men disse dejlige babyer, de bliver så dygtige til at gå og i øvrigt løbe om kap for at blive selvstændige og sole sig i forældrenes øjenvand, når de til tider bliver fotograferet eller citeret. Det er jo nok stoltheden, som er den virkelige vare, der ikke kan købes endnu. Det største forår og smagen på livet, når den selvstændighed må sande sin overmand i forhold til at være to, eller bare jagte, fantasere og nanere til den smukke sangende, der absolut ikke kan have nogen trusser på, og må signalere dette faktum direkte til mig som teenager, der nu kan smage livet i egen mund og stille de store spørgsmål til livet. Kan jeg få hende? Vil hun have mig? Er jeg smuk nok? Er jeg god nok? Er jeg fræk nok? Og tør jeg lægge denne forkromede selvstændighed ned i skoletasken og finde bogen frem om tosomhed og videofilm med Lady og Vagabunden? Ja, begynd bare med at sige vi og proklamere, at jeg nu er blevet mand til en fantastisk kvinde, der som beskrev de eventyr lige så god som dagen er lang, men også lige så lummer som natten er lang, og vender hjem til mere end bare våde trusser. Vender hjem med mere end bare våde trusser. Ja, det er jo reality. Husk, Anders blev gift som 19, og konen lå og knæbe ud i byen. Og så fik jeg de her møgbeskidte trusser hjem. Fantastisk. Og her startede livets lektie virkelig med stort el. Det blev den forgyldte gæstebog for bryllupscitater om den velfortjente lykke, nu gjort til samme i skamme i sit naive og lyksalige skær. Ja, og det er nu, man skal lede længe og smertefuldt efter den selvstændighed, som man pansatte, da man gav følelserne første række i livets teater. Denne sunde selvstændighed, der hjælper en gennem lys og mørke, er jo ryggraden i livet. Det er, at man selv kan vælge til og fra. Det, om det er skjorte eller kone, det er selvet, jeget, egoen, livet. Kære læser eller lytter, forsvar dette. Det vil du selv og din kæreste elske dig for. At have denne selvstændighed og selvrespekt, gør jo også kun, at psykiaterregningerne lavere og behandlingerne kortere. Erkendelsen af, at man har i dag, måske at det, man har i dag, måske er væk i morgen, skaber realisme og prioritering af dette. Absolut ikke ligegyldighed, når blot man i dagens løb har gjort sit bedste. Og når blodomløbet igen er nået til hjernen, og verden ikke længere er den grønne ært, så kom erfaringen og bevidstheden om de uædle personer, absolut ikke kan bringe en noget godt, og kun tiden som pølsehud vil briste, når forrødelsen når sit klimaks. Hov, her kom noget, jeg kan brygge på. Gentag det igen og igen. De fundamentale ord til den efterladte i kærlighedens baggård. Du ved, jeg elsker fyldord og klichéer. Når man er så kendt, som jeg er, og det er jeg virkelig meget kendt, hænger blandt andet på tandlægens væg. Nå, lad nu Dr. Busch kigge på dig, for han har ikke studeret på de fine skoler, men han kan med sikkerhed stille diagnosen, give medicin og gøre patienten rask. Du fejler, ja, du er blevet en kærlighedsoffer, og din medicin er enkel, men enormt svær at forstå. Hvad er kærlighed værd, når den kun vender én vej? Gør det bedste nu og resten af livet, i alle henseender. Tro på, hvad tidebringer. Nej, Busch, ikke flere citater fra Castaway. Kom, se den, hvis du ikke har set den endnu. Ærgerligt, men jeg kan ikke lade være, for det er sgu da film om genstart på alt. Se frem, i stedet for tilbage. Og det er nu seriøst. Bed til din Gud, din egen Gud, og bare sig tak for alt det gode. Bed om lidt godt indre vær. Religion er livets joker, for den stikker alt og giver døden nyt liv. Nå, videre for sagen, at du kan da ikke koge mere suppe på kærlighedens ulyksalige marker, hvor forfattere, psykiater og datingbureauer høster deres daglige brød. Gå nu lidt videre, Busch.
Ja, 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 men det er jo ikke bare det her. Enten er man alene, eller så er man ikke. Åh, oh, nej. Og at være to, det er jo mest fantastiske, både i øjeblikket samt fortiden, hvis man deler den. Hvad er det samme? Jamen, vi kan jo bare meget mere hver dag. Og det må være nulpunktet for samvær, at to mennesker er større end en. En hver for sig, men det er sgu lidt svært at slikke sig selv i øret og fortælle, at man er så forelsket og i øret vil gifte sig med sig selv. Leve resten af livet med sig selv. Måske, og måske kun har dyreriget lidt med det at gøre. Ellers var der jo ikke andet end jomfrufødsler til. At gå sammen, at danse sammen, at flette sig sammen. Ej for satan, busken, bevar dog din macho. Du skal ikke til at fortælle, hvordan du putter dig ind som et lille barn. Ej, stop dog. Vis dig lidt selvstændighed. Men her møder vi jo også de kendteste grænser og lyst til, at trusserne bliver hævet af og blitzet helt op i undergivet. Ja, vi kendte har meget af det samme. Stop nu det pisk. Nej, jeg mener det sgu. Ja, det er sgu lidt svært at forstå. Meget er det svært at forstå, men okay. Hvis jeg hører det selv et par gange, så kan det være, at jeg begynder. Nå, eller ikke alt, man skal forstå. Og ikke meget, man bare lægger øre til her i verden. Uden at forstå. Ja. Du skrev jo en bog om svar på livets spørgsmål. Ja, ja, ja. Så stille det bare nogle spørgsmål. Hov, hov, hov. Der er der lige en udskrift her. Fra skolen. I 4. klasse 1974. Henrik er en dejlig varm dreng, men næppe skolemoden. Han er temmelig ukoncentreret i timerne, og vi mener faktisk ikke, at han har vist, hvad han faktisk indeholder af evner. Derfor er hans standpunkt knap tilfredsstillende, men der er ingen grund til bekymring. Og det var sgu dejligt at høre. Nå, hvornår startede du med at male? Ja, starten lang tid væk. Jeg husker, at jeg som dreng, når jeg legede med Lego-klodser, så lavede jeg ansigter. Ingen hus eller tårne, men ansigter helt flade, og jeg ryster over, at det er så levende, jeg kan få ansigtet til at se ud med disse klodser. Min alder har måske været 7 år. Så begyndte jeg at tegne portrætter af min mor, nogle bror med videre. Og en dag tog jeg min cykel ind til farvehandleren på Vesterbro i Aalborg og købte lærred, og ekspedienten var faktisk lidt rystet over min alder og engagement. Alderen har måske været 14-15 år. Jeg tog hjem, og lige som et pornoblad gemte jeg lærredet, og ventede til mine forældre gik i seng cirka kl. 22, så var der ro. Så åbnede en flaske vin, klæbede lærret op på indersiden af min skabslåg, tog et billede frem af en nøgen kvinde og blandede oliemaling. Det var så kun sort og hvid og alle nuancerne derimellem. Stille og roligt kom hun til mig, ligesom Barnard, altså min kvinde på lærret. Min far vækkede mig med undren over den mærkelige lugt i huset. Jeg åbnede lågen og viste ham maleriet. Han kiggede og gik ud. Jeg mærkede suset og undrede over, at maling lidt længere fremme kunne bruges til at onanere til. Forstår jeg i min alder at skabe et billede, der var så frækt. Du står og rykker i banditten til det. Det var fantastisk. Og farligt, fordi var det held eller talent? Nå. Men det blev til flere, og jeg mødte ekspedienten på gaden. Så spurgte han altid til mit billede. Og tak for det. Jeg tror, at jeg det var dengang. Ind imellem mine andre job og gøremål, der malede jeg nogle nøgne kvinder til mine kammerater. Da jeg havde tabt min virksomhed, Dansk Stål, på gulvet i år 2000, familien var gået i stykker, og min regning den lå på 750.000 kroner netto. Så stod jeg på chasen og dernede, hvor du får økonomisk bistand. Og så var det jo en befrielse kun at tænke på at male, og male sig væk fra alle de her satans møder, falske idioter, og især dig, Johnny, klaprød, der låste mig ud af min egen virksomhed, stjæl lort eller resterne. Der var noget at stjæle. Og nej, jeg tilgiver det aldrig. Men det har så også gjort, at jeg i dag er i stand til at kunne male de ting, som jeg tror. Så det er sådan set tak for rotterne i mavesækken, kære Johnny. Hvor lang tid tager det at male et billede? Sygt, ikke? Den tid, det er til det færdigt. Hvorfor er de maling så tyk? Det var spørgsmålet til en fanisering på Amtsgården i tidernes morgen i Aalborg. Det er jo fordi, jeg blander havregrød i. Tyk, tyk, tyk. Men handler det om størrelse? Nå ja, kvinderne, ja, de er jo lidt en tyk, en tynd pik, eller en mand, eller tegnebogen, eller malingen, for så må afbrændingsværdien være større. Er det fedt at leve af sin hobby? Jeg ved det ikke. Det er ikke min hobby. Det er mit liv, mit udtryk, min livsnerve, mit jeg, mit kig, min skraldespand, for alt det lort, mine øjne, de oplever.
og mine ører, hvad de hører, og mine indre fornemmelser, og i øvrigt en afhængighed. Åh, jeg kan se en elefant der, og min nabo så en hund. Se hvad du vil, og læs mit billede. Det er naboens brutale voldtægt af sin egen datter, og det er ikke nogen zoologisk have. Og dog, når jeg er selvfølgelig ikke patent på mine billeder. Kender du? Nej, de fleste kender jeg ikke, for det er ikke min hof at gå på galleri, eller studere, eller inspirere, eller kopiere. Respekt for original formsprog, og i øvrigt er bedøvende ligeglad, her cykelhandler, om din maleri ligner lort eller lavkage. Men i eventyret er en krav, nej, læs nu bog 1 fra den store kunstner, Henrik Busk Andersen, kaldet Busk Andersen, i ordbilledet, taget fra jorden i Havana. Ej, det var nok bare ud. Det var faktisk den her, jeg synes, der var så smuk, den første bog. Fordi det lignede lidt som en rigtig kunstnerbog. Fantastisk. Så ja. Og sådan, lidt billeder også. Goodie, goodie. Goodie, goodie. Ja, ja, men du må sgu bide smerten i dig. Vi er ikke færdige nu. Nå. Ja, det var mine spørgsmål. Nå, men mente du om min mening og livets store spørgsmål? Okay, men husk nu omdrejningspunktet. Det forkromede visitkort, der kan sælge endnu flere billeder. Så du kan købe flere gamle biler, eller jeg kan købe flere gamle biler og blive endnu mere lykkelig. For det er jo, hvad penge det gør. Jeg bliver mere lykkelig nu, hvor jeg har fået de originale Piet Hein-bord og dertilhørende sortlakerede Arne Jacobsen. Ja, hver ord fylder jo, når man skriver en bog, 7 stol. Det er lykke. Rigtig lykke. Både mit sjæleliv og sexliv har fået det langt bedre. Eller er det kun helgardering, når man, eller som jeg for 8 år siden, stod i kø ved Aalborg Kommunes socialforvaltning, det har jeg jo snakket om i den første bog, og fik bistandsydelse. Fantastisk oplevelse, og tak for din smukke sang, her spritter, der lå på bænken. Der var altid god stemning. De lå sang og hygge, og kom i takt til at høre frem og tilbage. Åh, du var smilet på mine læber. Og du gav mig ydmyghed til at forstå, at vi i Danmark intet har brokkes over økonomisk. Ikke engang når du er på chance. Og her kaster jeg en romantisk følelse over den enkle begivenhed. Men i min egen finansiering af dette papir, må du nu også blive tvangsindlagt til at høre mit største svar på ydmyghed. Og det var en nat for 15 år siden, i februar måned, hvor en brænder går hjem fra et karneval i Rio, og på vejen hjem passerer en sovende familie på gaden. Jeg roder i lommen. Moderen vågner og ser skrækslagen ud, og som om jeg vil være klar til at skyde hende og slå familien ihjel. Men jeg roder kun efter penge. Resterne fra mit rige bord, eller måske 200 kroner. Jeg giver hende pengene, og i det blik returnerer hun en guddommelighed. Og efter dette blik kender jeg til ydmyghedens centrum. Det var alt for denne gang. Sig nu ikke, at det hele mit liv er ved at være afbalanceret i forhold til kærligheden, frugtbarheden, religion med videre her, Dr. Busk. Men der er lige et spørgsmål til, Henrik Busk. Nå, så kom der med det. Og lad mig rådføre dig. Hvorfor tror du egentlig, der var æbler i paradis have? Kunne det have været Golden Delicious eller Cox Orange? Åh, tak for dit flotte spørgsmål. Jeg føler virkelig med dig, som intet ser og intet mærker, og stiller spørgsmål til det hele. Hele mit svar må være: hvor der er Piet Hein-bord, er der vinflasker. Og hvor der er vinflasker, er der også vinslotte, vingummi og prinser, der har drukket så meget af andres vin, at de er nødt til at brygge deres eget. Take care. You only live once. Mangler der ikke noget? Nå jo, for satan da. Du skal også digte, her Busk. Det plejer du at være så rigtig god til. Det var jo også i den sidste bog. Andersen, du kan så bare ikke. Det er så nævnt at tro, at der ikke er noget. Det er så naivt at tro, at det kun er tilrørende. Det er så naivt at tro, at det måske er en fedder. Det er så naivt at tro, at det er en fejl. Det er så naivt at tro, at han kommer tilbage. Det er så naivt at tro, at det var din skyld. Det er så naivt at tro, at hun er forsinket. Det er så naivt at tro, at tiden er gået i stå. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ser man lige det? Hvilken ambition? Kære Busk, Anders, det er fra Nordlands Kunstmuseum, tjek lige der. De skriver til mig, fordi jeg har ansøgt jo, fordi jeg synes, jeg selv er fantastisk.
Jeg må have drukket noget rødvin på det tidspunkt. Der står her, mange tak for brev vedrørende en udstilling af dine malerier på Nordjyllands Kunstmuseum. Også tak for den vedlagte bog og det lærrede, du har sendt hertil. Nordjyllands Kunstmuseum kan desværre ikke mulighed for at udstille dine værker, selvom dit brændende ønske om at udstille her går lige i hjertet. Og det var sgu meget smukt. Vi har i skrivende stund så mange planer og ønsker om udstillinger, at dit forslag om at blive dine billeder kun synsobjekter måske kommer i kontrast til det kendte, allerede indebaret arbejde i vores aktiviteter. Vi lader din bog Busk i ord og billeder indgå i vores biblioteker og arkiv, og vi returnerer hermed det fremsendte lærred. Sådan der. Ho, ho, ho. Vi er jo slet ikke færdige med naivitetens tro. Det er så naivt at tro, at hun kun så godt ud. Det er så naivt at tro, at han ikke vil mere. Det er så naivt at tro, at du ikke får mere. Det er så naivt at tro, at du solgte for billigt. Det er så naivt at tro, at du ikke er færdig. Det er så naivt at tro, at det bare var strømmen. Det er så naivt at tro, at det bare har rygter. Det er så naivt at tro, at det er min misforståelse. Det er så naivt at tro, at det ikke er hans vulst. Det er så naivt at tro, at det kun er naboen. Det er så naivt at tro, at man ikke kan. Det er så naivt at tro, at du bliver mere lykkelig. Det er så naivt at tro, at du bliver klogere. Er det ikke nok nu, Busk? Åh nej, please, lidt mere. Det er så naivt at tro, at hele verden, du kender, nu ikke ændrer sig. Det er så naivt at tro, at du ikke bliver ældre at se på. Det er så naivt at tro, at børnene synes, det er okay. Det er så naivt at tro, at hun bagefter også synes, det er okay. Det er så naivt at tro, at du måske ikke er lidt døm. Det er så naivt at tro, at dit tilvær vender tilbage. Ho, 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 ho. Tak for den tid og liv, du brugte her på at høre mit bullshit. Du er et offer på mit bål. Gid mine gløder har brændt dig og givet dig ar på sjælen. For tro mig, der er plads til mig. Henrik Busk Andersen. Nå, hvor der er vilje, er der vej. Hvor der er vej, er der trafik. Og hvor der er trafik, er der møder. Møder mellem mennesker. Blandt de stressede og de glade, og de øvrigt så glade, at de derhjemme i kontrast til det røvsyge, ja, de store forkromede ord derhjemme er blevet lidt rustende. Og det er jo så forbandet dejligt at få at vide, at ens frisyr er så smukt, selvom man er helt skaldet. Hvorfor er det let at rose alle andre end dem, der står tættest på? Jo, jeg har brændt fucking modbydeligt indebrændt. Modbydelig måde, vi behandler hinanden på, og snakker til hinanden på, og hermed undskyld tælle dem, jeg i min ærlighed er svinet til, pisset på, og roligt i mit lår. Sorry. I didn't mean it that way. Jo, jeg mente det, men sagde det jo nok så billedligt overført, at det sårede mere, end det gavnede. Også til dig, Ib René, hvor jeg sagde, at jeg hellere ville knæppe din hund i røven, end tage din kone med til koncert. Sorry. I mit arbejde sagde jeg, søger jeg sindstemningen gennem musikken. Og hvad er livet uden musik? Musik gør alle mennesker glade. Ja, det er faktisk et citat. Og disse fantastiske ord, som er så kraftfulde som Pink Floyd, Mama, don't mean it so hard. Thomas Helmy, godt, jeg ikke er mig. Seriøst godt skrevet, Thomas Helmy. Virkelig seriøst. Og være så distanceret i forhold til sig selv. Og tvitte og sige, godt, jeg ikke er mig. Jeg altid elsker dig. Seriøst for det, citat. Sebastian, når du tager afsted. Når du tager afsted, så vend dig ikke. Der er ingen vej tilbage fra hver, fra hvor fra du kom. Nå, Tim Christensen. Ja, der er jo rigtig meget. Og Phil alias Phil Lennart, han er jo hele mit liv. Og i alle mine billeder elsker dig ubetinget, selvom du er i himlen. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan ære dig. Men hvis jeg kunne, ville jeg gøre det, for jeg er sikker på, at det du sagde, at hvem du ikke var, er bare så stort, men ubeskriveligt. Tro, håb og kærlighed. Store ord, der i dag er fyldt ud i bil, båd og herlighed. Store ord, som bjerge, vi kun vægter som små sandkorn på vej ud af hånden, eller ramt stranden og blind til mængder og klichéer. Men for satan da, den film, ja, den gode danske film. Tro, håb og kærlighed. Fantastisk.
Tak for et godt manuskript til film, den sublime filmatisering og ekstravagante skuespil, især dig med den syge mor. Livets store drama er på film smukt og så ægte, og så meget bevidsthed om lige netop det, at man viser, hvor man kommer fra, og den ulykkelige kærlighed, og at man er venner for livet. Andet er kun bekendte. Bonus, bonus, bonus. Et gratis digt til dig, der fik denne bog fra den så høj, selvophøjet og selvcentrerede multitalent Henrik Busk Andersen. Nej, det er ikke H.C. Andersen, for her var kun en lille skygge ved siden. Er du klar? Du lille pige der, dine øjne er så langt væk her. Mismodet er flyttet ind i din lille fine krop, og ikke engang en tåre kan vise sig bag din kaffekop. Jeg ser en lille pomfrit, der spiser i din hast. Hvilken ydmyg last, for du er Askepot, dog med begge sko. Jeg er sikker på, du aldrig vil spørge ham, hvor I skal bo. Wow, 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 færdig, færdig, super, super, super. Og vi slutter lige med Busk Andersen, før han var stor klammergrim. Men check it out. Jamen, det var det. Tak for, for at du har hørt efter.